Hej! Jeg har tænkt meget over, hvad der fylder her i efterskoleopholdet. Og så er jeg kommet frem til, at det er selvfølgelig ens roomies. Så dem har jeg taget med i den her video. Jeg hedder Cecilie, og jeg er 10. klasse, og jeg går på mediegrenen. Yes. Jeg er Christine, og jeg er 9. klasse, og jeg går på kunstgrenen. Vi kender jo hinanden sådan rimelig godt nu, fordi vi har gået sammen på den her skole i over et halvt år, må det være nu. Så derfor havde vi tænkt, at vi ville prøve at dele den her viden, vi har om hinanden med jer derude. Så I sådan finder ud af, hvor godt man egentlig lærer sin roomies at kende i løbet af året. Så vi har, tænkt os at lave sådan en leg. Yeah. Ja. Og på, på engelsk, der hedder den most likely to. Men på dansk er det nok noget med, hvem har mest chance for at... Eller sandsynlighed for at gøre et eller andet bestemt, eller blive et eller andet bestemt. Skal vi prøve? Ja, skal vi starte. Vi kan bare, vi skiftes til at læse en op. Hvem er den mest spontane? Nej! Er det mig? Ej! Okay, skal vi sådan sige hvorfor? Ja. Prøv, ja. Ej, kom. Jeg sagde altså, ej, skal vi gøre det? Ej, skal vi ikke sådan... Det er rigtigt nok, men samtidig så planlægger hun bare alle sine aftener. Ja, det er faktisk rigtigt. Det får jeg tit at vide, at jeg skal planlægge. Ja, så på den måde, så hun har ikke, du har ikke tid til at lave noget spontant. Og det var jo dig, der byggede fort på vores størrelse sammen med Christina. Det synes jeg, det var ret spontant. Jeg joinede bare. Så det. Hvem er den største musikelsker? Ej, den er jo svær. Okay, ja, men nej, nej, ikke nu, ikke nu. Kom nu, vi skal bare... Ej, prøv lige vent. Du kan ikke tænke så længe. Den er svær. Den er svær. Den er, vi kan godt lide musik alle sammen. Men det er også fordi vores musiksmag er sådan, hvor er meget forskellig, så det kommer også an på, hvem der sådan lige har med. Ja, okay, faktisk, det er rigtigt. Kan man godt ændre det? Nej. Nå, det vil jeg. Jeg kommer i tanke om sådan, Christine sådan, ej, må jeg ikke sætte musik på? Må jeg ikke også sætte musik på? Må jeg ikke sætte musik på? Ja, det er rigtigt, men jeg tror, det er fordi tit, der har jeg bare min musik kørende. Men det er også fordi, jeg vækker jer om morgenen med musik. Ja. Og så sidder min iPod bare i eller sådan noget, og så... Ja. Hvem er den mest kreative person? Du bare vælg dig selv. Kom nu på. Ja. Det kan man sgu da også sådan se, altså. Prøv lige at se hendes. Bare prøv at se hendes navneskilte, altså. Men altså, det er ikke ens betydning med, at jeg går på kunst og kreativt. Jo. Nej, det er det altså. Nej, det er jeg ikke så god til det, faktisk igen. Altså, men du er den, du er den, der laver mest kunst. Ja. Det er måske også, fordi du sådan er tvunget til det. Men her på verden er du for mest kreativt. Det er man altså ikke, man er ikke tvunget til det. Nej, okay, nej, men man bliver... Det er hyggeligt. Man får lyst til det. Ja, det er hyggeligt. Og det er, jeg gør det så meget her på skolen, fordi at man har billedkonstruktioner, man bare kan gøre det. Ja. Det er det. Også derfor, jeg har fået udnyttet den hele del, tror jeg. Hvem er den mest gavmilde? Det er bare overhovedet svært. Okay, nu synes jeg, nu må jeg godt. Nej, jeg vil ikke kigge på dem. Jeg ved ikke, hvem jeg skal vælge. Okay, ja. Ja, jeg har været egocentreret og valgt mig selv. Nej, men det vil jeg altså give dig rigtigt, fordi Sorin, hun er sådan en... jeg spørger dem. Hvis der er nogen, der spørger dig, så giver du mig det. Og det er sådan, hvis jeg spørger dig, om jeg må få noget af det, så giver du mig det. Så det er mega sødt, og bare så gammel. Og det samme gør Christine. Okay, hvem er den mest hyperaktive? Altså, lige her for tid, der har hun været. Går hun amok. Okay. Hvem er den mest glemsom? Jeg tror, det er godt. Jeg er sjov. Ej, det passer ikke. Skal jeg vise det? Har I set mine nøgler? Har I set mine briller? Ej, kan I finde mine nøgler? Jeg kan ikke finde mine nøgler. Hvor er mine nøgler? Har I set mine briller? Jeg kan ikke se mine briller. Hvor er mine briller? Uden mine briller kan jeg ikke finde min nøgle. Det er altså også svært, at når jeg har et dårligt syn, og jeg så skal lede efter mine briller uden mine briller på.
Det er ikke helt fair. Hvem roder mest? Altså nu, jeg føler lidt, jeg... Det kan være, vi kan nå at lave hat-trick her, men ja. Åh! Jeg roder ikke for en skid, mand! Du er så... Dommelmoralsk. Dommelmoralsk! Ej, det er for sjovt. Shoutout til Caroline Henningsen og Emilie Holt. De var lige forbi og stak hovedet ind ad døren. Okay. Yes. Hvem har størst chance for at vinde The Hunger Games? Ej, hvor er jeg så? Okay. Ja. Jeg vil lige høre jeres begrundelse først. Okay, altså jeg tænker bare, at Serena vil vinde The Hunger Games, fordi hun er mega klog. Altså hun tænker, Mason, hvis du var ude i en naturskål, Hvis du var ude i en plastikskov, Hvis I... Ja. Hvis hun er ude i en skov... Grøn skov. Så tror jeg bare, at du kunne finde ud af en hel masse sådan noget. Og du har jo også... Vi snakkede tidligere om, at hun har en masse gode planer for det hele og sådan noget. Og så tænker jeg, som hun skulle være smart. Hvem bliver hurtigst irriteret over småting? Ej, det ved jeg ikke. Altså, det er jo ikke... Ej, okay. Jeg synes bare aldrig, hvis man bliver irriteret. Det skal virkelig gås på, hvis det er sådan. Hvem har størst chance for at komme i fængsel? Ej, den er svær. Jeg ved det også. Ej, det er sådan lidt... Altså, der er en, der er oplagt at sige, men så igen... Altså, okay. Hvem er den klokken? Oplagt. Det var der flere til mig. Jeg ved det. Fordi så er det bedst, skal hun. Oh shit. I bør være bange. Men altså, okay, hvorfor mig? Jeg skal prøve den. Det synes jeg kunne... Du kunne komme i fængsel, fordi at du kom til at, sådan, at hjælpe en gang til over vejen på langsomt, så trafikken blev endnu mere så langsommere end selve dame ville gå. Vi skal lige forklare, hvad der skete. Der skete simpelthen det, som der skete før os, at vores SD-kort det blev fuldt. Så vi blev nødt til at finde et andet SD-kort, så vi fik fat i Tiller og Kvadronen. Og de gik så på jagt efter et SD-kort. Desværre er teknik noget lort af og til, så det fungerede ikke af en eller anden grund. Det skal vi ikke komme. Så vi vil gerne give et shout-out til Tiller og Kvadronen. Du ved. Hvem er den mest klodsede? Okay, det er svært. Jeg er bare meget klodset. Altså, det er sådan... Men altså, man kan ikke... Altså, så klodser det. Nej, det er ikke, fordi hun vælter ind i døre hele tiden. Jo, hun vælter. Og ryge ind i et skab her, der er lidt ikke meget okay. Hvem har størst chance for at blive kendt? Så... Hvorfor mig? Det ved jeg ikke, fordi du går sådan godt klædt, og det kunne det godt være, at du bliver sådan en fashion. Modeblog. Eller du kunne lave en modeblog. Eller moderedaktør, eller sådan noget. Det kunne sådan lidt være. Men jeg synes, fordi hun er mega god til at synge og spille guitar, og hun er bare mega talentfuld. Som Simona siger for vores kogo, hun kan bare alt. Hvem vil hurtigst blive fyret, når vi får et job? Ej, jeg er faktisk ikke sikker. Det ved jeg heller ikke. Du er den eneste, der har et job lige nu. Så i teorien er du den eneste, der kan blive fyret fra et job. Jeg er sådan en, der tager ting meget roligt. Ja. Og Sille, jeg hører Sille. Fordi at jeg godt kunne forestille mig, at fordi du er så, har det så sjovt over alting og sådan noget, så kan du ikke tage det seriøst. Nej. Hvis man sådan, du skal sidde sådan et alvorligt møde, så kommer man med et spørgsmål, så sidder bare... Se den her kuglepinde! Ej, den er blå! Okay, hvem kommer til at bo i en stor by? Ja,
Okay, ja, fordi vi kommer selvfølgelig til at blive sammen. Det vil jeg faktisk også. Ja, selvfølgelig. Altså, hallo. Ej, jeg ved ikke. Men... Ej, jeg tror, jeg har jo altid drømt om at komme til London. Ja, præcis. Det er også det, jeg lige tænkte på. Hun snakker hele tiden om London, så... Så hvem er vildest til elevfester? Hvem er mest vildest til elevfester? Jeg tager mig selv. Jeg havde en fed fest. Okay. Jeg tager Sille, så er vi alle sammen. Okay, jeg vil gerne vide, hvorfor mig. Ja. Fordi du fjerde mig. Hvorfor Sille? Fordi Sille, hun må bare sige, at hun er lille. Det er rigtigt, hun danser meget. Jeg tror, det var det. Ja. Så kom vi til vejs ende.